Her står jeg i Hobby 650 KFU. Der er en rigtig, rigtig fin sidegruppe her til ja, i hvert fald 6 personer. Det kan man godt sidde her i. 5-6 personer. Rigtig, rigtig godt med plads. Og køkkenet, synes jeg også, er et rigtig fint i den her. Godt med sideplads ved siden af kogeblusen, og gasbagovnen, det er ekstra udstyr. Og herop kan man få en mikro op i den øverste op, og M-hætten, som der også er monteret her, er også ekstra udstyr. Det skal man lige huske at efterbestille. Køleskabet, 150 liters, standard i den. Rigtig fin køleskab med masser af plads. TV holder lige indenfor, skal man huske at bestille. Fungerer rigtig fint, fordi den kan trækkes ud, som man kan se det fra sengen af, og faktisk også ud mod teltet. Så rigtig god løsning. Som man kan se her, der er ikke noget varmeovn i den, og det vil sige, at det er en central varmeovn, den her. Så det er også noget, man lige skal huske at bestille ekstra, hvis det er. Badeværelset, rigtig flot. Altså masser af skabsplads hele vejen rundt, både bagved og foran, og godt med luft herinde. Og vi prøver lige at kigge herhenne. Så har vi den her seng med den her indover, hvor man kan sætte sit lader til. Har jeg min mobiltelefon til at ligge. Og så har vi en lille sidegruppe her, hvor børnene kan sidde. Og så kan den så fås her både med 2 og 3 køjer. Og den, der er vist her, det er med 3 køjer. Altså 1, 2 og 3. Og de er altså lange, og de er brede. Så på den måde kan du faktisk godt have teenagebørn til at ligge her. Og herhenne, noget der også er rigtig godt, det er, at de har fået plads til en masse skabsplads i den. Altså hyldeskab. Og det samme gælder faktisk, når du går hen i vognen. Prøv at se her. Der har vi til bøjletøj her, hvor man kan hænge ind. Stort dobbeltskab, hvor man også kan hænge op. Og igen, hyldeskab igen her. Så det er altså en vogn, hvor man hele familien altså kan være. Og masser af gulvplads midt i vognen. Udvendig har vi boogievognen på den, altså boogiehjul på den. Alufælge. Husk, det er ikke standard, det er ekstra. Og ellers så er det bare en meget, meget flot og velkørende vogn. Kort boogievognen, og det gør altså, at den kører meget, meget stabilt.